Klokken den er 15:30. Jeg sidder i Rådhusparken. Jeg har lige sat mig hernede for at få lidt sol, og jeg har alle kameraudstyr med. Det ligger her ved siden af mig, fordi vi skal ud og filme nogle ads her om lidt til en frisørsalon her i Aarhus. Og så efterfølgende har vi et shoot mere om aftenen, som er noget brandfilm, som skal laves til en upcoming webshop, som sælger sko som Adidas og Nike sko. Jeg ved ikke, hvornår jeg er 100% færdig i dag. Jeg ved bare, at det bliver en rigtig lang aften. Jeg tror, jeg er engang hjemme ved en 12-tiden ish. Men nu må vi lige se på, hvad klokken den bliver, og jeg vil forsøge at filme en masse forskelligt behind the scenes i dag, hvis jeg får muligheden for det. Det er lidt svært, når du står ude på shootet og finde muligheden til det. Det afhænger også lidt af kunden, hvordan de har det omkring det. Og så også lige, at jeg skal stadig vende mig til at filme i offentligheden, basically. Så ja. Det er faktisk Så er vi endelig blevet færdige med det første shoot for i dag. Det gik egentlig meget godt. Det eneste var bare, at da de skulle snakke til deres ads, så tog det lidt længere tid end forventet. Så vores tidsplan, den er løbet lidt i vasken i forhold til, at vi har lige en del ting, vi skal nå, inden vi skal ud og filme det her brandfilm. Så vi er lige i gang med at hente nogle ting her rundt omkring i Aarhus, før vi skal mødes med alle dem, der skal være med i videoen. Men jeg tror på, at det bliver rigtig fedt. Man kan se sig selv. Ja. Damn, den der bike. Stiller dig bare igennem, så tager vi det bare lige step by step. Okay? Så der. Vi har lige haft Driller med. Driller Boy. Salam alaikum. Han har gjort det rigtig, rigtig godt. Og det kan jo ske. Så er vi glade. Vi er glade. Hvad er det, du altid prøver at sige? Næsten alt. Næsten alt. Klokken den er snart 9, og vi er på vej til det sidste shoot for den her uge. Vi skal ud og lave noget, vi skal ud og filme nogle ads for et flyttefirma og tage lidt billeder. Det er egentlig bare et hurtigt, stille og roligt lille job, så det er en god måde lige at skudt fredagen af på. Det er nemt og lækkert.